Næsten kan klare størrelsen. Ja. Anlok Brøndshøj krydsningen drejning C til bord 24. Ja.
Bornhavnsbane, bord nummer 1. Dragør mod Ejby, bord nummer 1. Sagde ikke Rejne D, det var hvad det var, jeg sagde. Jeg prøver at sige. Dragør, Ejby, Rejne D, bord nummer 1. Og Drenge D, bord nummer 18. B77, Sorø, Lille semifinale, bord nummer 18. Og 32, Kustinge Drenge C, Hillerød mod Allerød, bord 31-32. Bord 27. Herre junior B. Bord 27 og 28. Hillerød 1 mod Lium. Bord 27 og 28.